klade over. Nej, men det kan jeg da mærke på hende. Altså, det er 3.000 i leje, og det er 3.000 i deposit, som det er vildt mange penge. Du vil måske hellere flytte tilbage til dine forældre? Ja. Du må altså undskylde, at jeg forstyrrer mig. Nå, jamen vi er her for det samme. Du bliver altså nødt til at hjælpe mig. Ja, hvad... Jeg har fået værelse sammen med min bror. Ja. Jamen, det går ikke. Nej. Det må laves om. Ja, jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Det er altså lidt svært for mig. Der er ikke flere ledige værelser. Jamen, jeg betaler naturligvis for ulejligheden. Nej, det er da ikke det, Simon. Undskyld, hvorfor bytter de ikke med de andre i gruppen? Nej. Det kan der ikke være tale om. Nej, ja, så ved jeg så ikke, hvad vi kan gøre. Jeg tror, det handler om... Jeg synes, jeg kan huske et eller andet om, at man bare ikke skulle invitere de to sammen. Jeg ringede på det der værelse, men der var altså ikke nogen hjemme. Nå, så er det nok ud.